Har du talt med nogen efter din kone døde? Ja. Jeg har talt med masser. Ja, for det kan jo godt gøre lidt ondt, jo, når ens kone tager sit eget liv. Ja. Nej, det må ikke være rart. Nu tog Linda heldigvis ikke sit eget liv, jo. Tog hun ikke piller? Jo, det må man sige, hun gjorde. Men det var et uheld. Hvordan er det uheld? Det var det sædvanlige. Christoffer havde leget med hendes piller, og så har han lagt min slægtskål. Og så kommer Linda forbi, og hun har altid haft en sød tand. Så hun tror, at det er de gule læber hendes. Christoffer, din dreng. Ja. Så han kan godt røre sig. Ja, hvorfor skulle han ikke kunne det? Jeg troede, han var lam. Christoffer? Nej, det var så vel. Han er ikke til at styre på 10 tønder land. Så sent som i går, der slog han hele vejen i rundbold. Jeg tror ikke på det, Ivan. Det gør jeg ikke. Det her, det er simpelthen noget af det mest vanvittige, jeg nogensinde har hørt. Hvem er det, der har sagt det? Er det Gunnar, der har fortalt den her røverhistorie? Er det Gunnar, der har flyttet lidt med sandheden igen? For hvis det er det, så er det decideret frækt, vil jeg sige. Jeg vil gerne se ham. Hvorfor tager du dem ikke med i morgen? Jamen, han skal jo med i morgen. Han har gået og pladet mig hele ugen om at komme med mig i morgen. Lige præcis i morgen. Godt. Ja. Så kan du selv dømme. Godmorgen. Godmorgen. Christoffer, det er Adam. Adam, det er Christoffer. Og så kunne man måske godt lige rejse op og gå og sige godmorgen. Nej, der rører jeg ikke. Små bidder, Gunnar. Han er jo lam. Hvad sagde du? Jeg skal på den tårn. Ja, jeg må også hellere se at komme i gang. Bliver her. Jeg skal skyde sort fuld på træ. Sæt jer. Han er jo lam. Christoffer, gå ind på fars kontor. Nu, Christoffer. Og den her, den bliver ikke rar at overvære. Hvad var det, du sagde der, Adam? Han er jo lam. Er han ikke lam, Ivan? Er han nu også det? Nej, Adam. Er han det? Ja. Han er spastisk lam. Jamen, det er jo fuldstændig vanvittigt, det her. Khalid, hvad har du at sige? Khalid. Ham er det jo. Ivan, han er spasserlam. Din søn er spasser. Din kone tog sit eget liv. Din mor døde og blev født. Og din far voldtog dig og din søster.